Den tjekkiske politik. Den tjekkiske republik er et parlamentarisk demokrati. Den tjekkiske præsident er det officielle statsoverhoved og øverstkommanderende for de våbnede styrker. Præsidenten vælges af det tjekkiske parlaments to kammer ved en fælles samling for en periode af 5 år ad gangen. Tjekkiets nuværende præsident er Miloš Zeman. Den udøvende magt ligger hos den tjekkiske regering. Regeringen ledes af premierministeren, som udpeges af præsidenten. Præsidenten udnævner også regeringens andre medlemmer. Ministre og viceministre baseret på premierministerens anbefalinger. Før regeringen kan tiltræde, må deputeretkammeret give go for det. Uafhængige forfatningsdomstol er den øverste juridiske myndighed i den tjekkiske republik. Præsidenten udnævner alle dommere og forfatningsdomstolens formand og dens dommerpanel. Den tjekkiske nationalbank, som har ansvaret for valutaens stabilitet, er uafhængig og selvstyrende. Præsidenten udnævner imidlertid dens direktør og guvernør. Lokalstyret i Tjekkiet er opdelt i 2 niveauer, 14 regioner og 6.234 kommuner. Både regioner og kommuner er selvadministrerende enheder, og borgerne vælger deres repræsentanter til både regionale og kommunale råd.